Så er det træls at klemme sine øjne. Indvendigt skulder godt tilbage. Ja. Og så lige så stille op i sprit. Og skift bolden. Det var udmærket arbejde. Jeg kan godt se, du kan også se, at han vil gerne sådan søge over mod forslaget. Ja, han vil gerne have støtten der, Ja, ikke? lige præcis. Og det er det, der gør den her øvelse svært. Det er, at de rent faktisk skal gå lige, men samtidig på en skrå linje, ikke? Men jeg synes faktisk, han var fint, fordi han plejer jo bare Meget at løbe, fint. når man slipper tøjet. Ja, nej, men han var super fin. Det var skide godt. Den her øvelse er rigtig god, fordi man har en samlende zone rundt i hjørnet. Så har man en neutral zone, hvor hesten ligesom må balancere sig selv på strækningen, ikke? Uden at tage støtte på hverken barriere eller noget som helst, ikke? Godt, Maj-Britt. 2 halve parader lige, yep. Og op i skridt. Fint.